Jeg tror i virkeligheden også, at verdensmålene kan blive en kæmpe chance for Danmark. Verdensmålserklæringen fra 2015 måske i virkeligheden er lige så vigtig for verden, som verdenserklæringen om menneskerettighederne var det i 1948 og har været det i årene siden. At det, der er sket, mens vi der er her, bortset fra de yngste, som er kommet til i aller sidste øjeblik, men noget af det, der er sket, mens vi andre har levet, det er i virkeligheden, at verdens situation fundamentalt er blevet forandret. Og det er derfor, vi har verdensmålene. Jeg tror, man kan sige det så kort. Verdens situation er i løbet af 1900-tallet blevet så kraftigt forandret, at en samlet udvikling, en samlet bæredygtig udvikling, forudsætter, at vi mennesker, der lever nu, begynder at arbejde ledelsesmæssigt, styringsmæssigt, lovgivningsmæssigt, virksomhedsmæssigt, kommunalpolitisk med verdensmålene. Regeringerne må arbejde med verdensmålene, må vedtage incitamenter, lovgivning, der fremmer bæredygtig adfærd og hæmmer ikke bæredygtig adfærd. Danmark kan blive et verdensmålsland, forstået på den måde, at vi går foran, vi viser vej, vi tager det alvorligt, og vi tager det ikke som et problem, men vi tager det som en mulighed. Når vi taler om ledelse, så er der tre krav. Det ene krav, det er, at vi skal vide, hvor vi er. Punkt to, det er, hvis man vil arbejde med verdensmålene, så må man jo i anden omgang sige, hvordan skal Frederikshavn Kommune se ud i 2030? Og punkt tre, det er jo så det drilske spørgsmål, det er at sige, hvis det her det er status, og hvis det her det er tilstanden i 2030, hvilket gab er der så for at komme i mål på de områder, som vi anser for at være vigtigste for vores kommune? Nu kommer der en terminologi. Altså på den måde er verdensmålene jo i virkeligheden til at begynde med en terminologi for en ny form for politikudvikling og for strategiledelse i private virksomheder. Der er kolossale kræfter i byer og kommuner verden over. Der skal kraftige incitamenter, positive og negative til, oven i det her. Og det vil sige skatter og afgifter, der fremmer bæredygtig udvikling, og skatter og afgifter, der hæmmer ikke bæredygtig udvikling. Og det er kun parlamenter, der kan det. Det går kolossalt hurtigt i øjeblikket. Og jeg er enig, de unge er sindssygt vigtige. Og derfor er det enormt opløftende at se, hvordan unge mennesker, med Greta i spidsen og jer i spidsen, hvordan unge mennesker tager fra inden for nogle store rammer omkring verdensmålene og nationale mål. Der handler det også om forskellige former for decentral tænkning eller decentralisering. Så lad det være det sidste ord i den her sammenhæng, decentralisering. Så holder vi tiden. Det gør vi.